Jeg er nødt til at sejle herop, fordi ellers skygger mit kamera her. Sådan her. Det er meget bedre, det der. Prøv at lade være med at krænge så meget, fordi din hæk, altså kanten på din hæk, den bor sig ned. Prøv at sejle sådan der, ja. Jeg skal bare det. Jeg skal lige se. Øjeblik. Sådan, jeg skal bare lige se her agterspejlet. Kom frem i båden, hvis du kan det. Ja, sådan. Det er meget bedre. Og det, der sker også, når du sidder stille i båden, det er, at vinden omkring dit storsejl er meget mere roligt.